Her ser vi 2 heste. De har hestefobi. Hej, lille mus. Den her, den vil helt vildt gerne have, at man kommer og rider på den. Ja, det ved jeg, om det kan godt være, den har en okay mave, men den bliver sådan lidt klein. Ja, dygtig også. Dygtig. Hej, lille ven. John, du skal virke som en værdig leder. Du skal selvsikker, og så bare hive den afsted. Går vi fandme herover. For nogle heste, de har ikke deres egen hjerne jo. De går efter mennesket. Ja. Oh. Hold kæft, du glas ikke. Fanden gør du, når rideturen er slut? Okay. Hold kæft, du er god til det. Kom ned igen derfra. Shit, du er lun til at ride. Det var lidt kedeligt deroppe. Okay, ja. Han lader som om han har styr på den. Den går bare lige derhen. Den går ned derovre. Så skal du læne dig lidt tilbage, John. Hvor fanden er din hest henne? Johnny Jumper, den hedder baby. Der er noget dejligt græd i hvert fald. Nej.